Hej, Airsoft Rally Point. Det er jeres gode ven Kim på skovtur. Lige ude og nyde det gode vejr. Men det jeg egentlig vil vise jer, står herovre. Min nye rygsæk. Vento 2M. Bestilt fra Roderstjernen i Sverige. Fik den lige ind ad døren for et par dage siden, og jeg synes lige jeg vil vise jer den. Den har nemlig en masse fede features. Så vi starter ovenfra her. Kan vi se, der er Alice på til montering af hvad man nu har lyst til. Der passer der til. Et rum, hvor vi finder vores 2 rækkeslag. En i hvid og en stor, ligesom rygsækken er. Hvis vi ellers kigger ned foran her, har vi nogle gode solide buckles, som vi kender dem. Rimelig standard. Masser af molle. En super lækker ting, synes jeg. Rygsækken er på 80 liter i det hele. Plus lidt 60 liter i hovedrummet. 10 i hver sidelomme. Og så hvad man nu kan have oppe i låget. Det er godt nok småting, men cirka de 80. Det jeg godt kan lide ved molle er jo så, at man kan sætte flere tasker på, hvis man synes, man ikke har plads nok. Man kan hænge gillig materiale i, hvis man vil være lidt snigeren. Går vi længere nedad, finder vi en ret lækker feature, synes jeg. Man kan åbne rygsækken. Det betyder, at man har nem adgang til de ting, der ligger allernede, så man skulle have alt andet op af rygsækken. Vi har stropper her til for eksempel et liggeunderlag. Flere lykker til montering af hvad man nu har lyst til. For eksempel en radiolomme, som man har set på andre rygsæk, der sidder i bunden. Hvis vi kigger på sidelommerne, har vi nogle spænder her. Der er et stykke silikast i den her længde. Jeg synes, det var meget passende. Jeg har ikke rigtig andet at bruge dem til. Men det betyder jo altså, at man kan sætte sin fældspade ned igennem, for eksempel. En økse, whatever, altså hvad man har lyst til. Sidelommerne kan afmonteres, hvis man har lyst til det. De kan sikkert også sættes sammen. Det må jeg nok indrømme, jeg har ikke prøvet endnu, så jeg ved det ikke. Men det satser jeg på, at det kan. Dog tror jeg så, man kommer ud i det problem, hvis man mangler et rygstykke, hvis man vil bruge dem som daypack. Men igen, jeg har ikke afprøvet det endnu, så det skal jeg ikke kunne sige. Hvis vi vender styret rundt, finder vi jo så helt grundlaget for at købe den. På min side i hvert fald. Det her system, det spiller max. Man kan sætte sine skulderstropper i den ønskede højde. Indstille den efter højde og bredde for eksempel, eller så man har basis på med en stor buttpack, og man derfor gerne vil have rygsækken lidt højere op. Super lækkert at kunne indstille det. Skulderstropperne i sig selv virkelig behagelige. Tyk padding, meget bløde og virker meget robuste. Kigger vi over på den højre skulderstrop her, kan vi se, der er en quick release knap her. Så splitterne, kan vi se den. Så man lynhurtigt kan få rygsækken af, for eksempel under føling, hvis man skal smide rygsækken der, eller hvis man skal have den hurtigere end såret, for eksempel. Hvis vi kigger på bæltet her på, igen, rigtig lækker, tyk padding her, sidder rigtig, og den store lændepude her er bare super lækker. Det er virkelig kredset for komforten på den her rygsæk. Så det er en rigtig lækker ting. Hvis jeg skal komme med et klagepunkt, så er det
Og vi kigger herop. Mangler der noget der? Yes, det synes jeg der gør. Jeg synes der mangler et spænde til at sætte hen over brystet. Det kunne jeg godt savne lidt. På den anden side vil jeg så sige, rygsækken er så behagelig at have på, at jeg er sikker på, at det gør sgu ikke noget, at den mangler. Man mærker ikke som sådan, at brystspændet ikke er der, men det kunne måske være en lækker feature at have med. Bæltet her, ja, meget standard for en rygsæk med de store der på. Så sådan er det. Rygsækken kunne godt, synes jeg, have været udstyret med et reparationskit, ligesom man ser på de udleverede russiske ting, hvor man for eksempel får en ekstra bokkel her med, der jo har det med at knække, som bekendt måske, hvis nogen træder på, og man har været så snot dum. Skal vi se, hvad jeg gør det. Hvis man har været så snot dum ikke at lægge sin rygsæk med spændet lukket, så har de her sådan en tendens til at knække, hvis nogen træder på, og det sker faktisk rigtig, rigtig tit. Nå, i hvert fald de udleverede russiske rygsække, der får ekstra spænde med, og lidt ekstra stof til at lave lapper med i samme kammer som resten af rygsækken. Og også et stykke ekstra stof til regnslaget til at lave lapper af. Nå, hvis vi lige hurtigt prøver at åbne en gang, bare lige for at vise, kan I se, at rygsækken snøres rigtig grundigt ind her. Og hvis jeg har en ekstra vandtæt membran her til at lukke helt af. Yes. Det var min nye rygsæk for jer. Jeg synes lige, jeg vil vise den frem. En Vento 2M fra Roderstjernen. Producent. Aner det ikke. Det har jeg ikke kunne finde ud af nogen steder, men i hvert fald, det er kval det her. Det føles sådan. Prisen ligger lige omkring de 2.000, når det hele er fragtet. Så jeg vil ikke sige, at den er billig. Jeg vil så heller ikke sige, at den er dyr, hvis man sammenligner med så mange andre mærker. Jeg synes, man får meget rygsæk for pengene i hvert fald. Håber I kunne lide det. Hej med jer.